Halløj. Hey. Ja, og nu kommer vi til det spændende, og hvad vi har valgt, hvilken gruppe vi har valgt, og vi har valgt Pan-Med-Kat. Ja, stort tillykke. Men ja, vi har valgt den her idé, fordi vi også ser os enige med, at det her, det er simpelthen et problem, der med, at cigaretskåret, de flyder, at de flyder ud over det hele i vores samfund. Og det, for det første ser det ikke særlig pænt ud, og for det andet så er det ikke særlig godt for miljøet. Og for det tredje, så er det noget, ligesom, de har den her idé med Pan-Med-Kat, det er noget, der kan gøre, at vi ligesom får penge i statskassen. Hvilket er rigtig godt, fordi man kan aldrig få lidt penge. Nej. Ja, den måde ideen ligesom udføres på er, at man sætter sådan nogle små chippe i hvert cigaretskod, som så kan... Man indløser 50 øre for hver cigaretskod, man putter den her pandemaskine. Ja. Og på den måde, der kan man ligesom få... den måde, der kan vi så få folk til at komme med deres små cigaretskåder. Ja. Yes. Fordi så får de penge for dem. Jeg er altså stadig vi kan ikke se med Ja. Og hvilke fordele, det har vi jo snakket om det her, det er jo både noget, der gavner naturen og miljøet, fordi at i cigaretskåder, som vi snakkede om, der er der faktisk noget som noget metal, der... Et eller andet, som skader naturen. Ja. Også det der med, at det tager sindssygt lang tid om at få sådan en cigaretskåret nedbrudt, så de kommer bare til at ligge og flyde i nogle år. Yes. Og man kan sige, der har været rigtig mange, rigtig mange gode kritiske spørgsmål til gruppen her, omkring om gider folk overhovedet at bruge tid på at beholde de her cigaretskåder, fordi det lugter rigtig meget, og det er selvfølgelig en problematik, som vi også har taget til overvejelse. Men vi tror på, at der i hvert fald flertallet vil gøre det her, ligesom, fordi at de også kan få der det her kommer penge. en masse virksomheder kan starte op med at designe alle mulige små bærbare askebærer, som man kan bære rundt i. Og den måde kan vi også få startet noget. Det var ligesom dengang, da der ikke var pant på flasker, der var det også, altså det var allerede steget, eller faldet, hedder det så, nu med hvor mange flasker man kan finde i naturen. Fordi at hvis du så, selvom du ikke måske ikke selv gider smide hen i en pantflaske, så er der altid nogen, der vil gøre det for dig, fordi at de tjener noget for det. Og det vil så være det samme med det her, at hvis du ikke selv gider, så er der sikkert nogle andre, der gør det for dig. Hvis de tjener på det. Så hvis vi lige skal ramme op, hvad det her det er godt for, det er godt for miljøet, det er godt for, at vi kan få flere penge i statskassen, og det er godt for vores udseende, for byen osv. Så alt er en rigtig god idé. Plus, skal vi lige huske at nævne, at der er jo rigtig meget det her med, at rygning er skadeligt for dig osv., og så bliver man faktisk også sætter prisen op. Kunne det jo være, at der er nogen, der begynder at sige, jeg har ikke budget for det. Jeg begynder at droppe det, jeg kvitter smøgerne. Det er jo også endnu en win-situation, så det er bare super godt. Så det er rigtig godt, det her forslag. Og derfor har vi valgt også det forslag. Ja, vi har valgt, det er det bedste forslag, der er. Så Pan-Med-Kat, ja.